slam og vinger den her video. Som I nok har mærket allerede nu, som baggrund i det anderledes. Og jeg håber også på, at I kan se, at jeg er anderledes, fordi jeg bruger min nye jampe, som I kan vise jer. Som jeg fik i fødselsdagsgave af min mor og min søster. Og jeg bruger jeg nu, og jeg kan godt lige vise jer, hvordan det står. Men jeg vil lige fortælle mig om min baggrund først. Jeg lavede om på min baggrund, fordi anderledes, der er der en masse spin. Det har jeg også lavet om på. Og så der er 200. Og den øverste hunde, det er nok mest til min baggrund, for jeg ser ikke så tit den nederste hunde. Men jeg kan godt lige vise jer, hvad der er. På den ene side her, der er det sådan Minecraft-tema-agtigt. Og på den anden side herover, det er sådan Sofie. Her er der et stort S. Jeg skal lige om på den anden side, kan jeg godt se. Her er der et stort S. Og så ved siden af, der er min konfirmand. Den kan jeg nok ikke se, men der er min konfirmandfigur. Så er der sådan nogle små kartusser, som jeg har lavet i fint. Og så er der Sofie igen. Og så er der min TikTok på kagen, som jeg har reageret for. Og så den anden side, er der en Minecraft-kop. Og der er Ragnarok, drikkedunk og solbriller, som jeg vandt dengang. Jeg var med i en konkurrence, byggekonkurrence, og jeg vandt konkurrencen. Altså bare kun byggekonkurrencen. Og så er det noget sagt GMC-figur, som jeg selv har gjort over skolen. Fordi dengang var han med i duen. Jeg har den ikke så meget mere, fordi han så med at spille Minecraft. Den spiller lige et, men stadigvæk ikke lige så meget, som man går en gang. Og på nederste hylde, der var der bare det samme, som var deroppe. Og så stadigvæk, der hernede kommer jeg op til at være det forskellige pynt, som julepynteren. Der er stadigvæk mine små bånd, så det skifter jeg ud, når det bruger sommer. Og rykker i et rundt på det. Så det er bare spændende. Og jeg skulle vise jer mit jampe, eller mit lys, og jeg viser det, jeg er i det. Sådan her ser det ud. Det ser måske et kraftigt ud for jer. Det håber jeg ikke, det gør. Men her, der er min jampe. Der er min stativ her, som det sådan peger mod mig. Så er min jampe her, som er faktisk ret kraftig. Det er en lysebar, som jeg bruger en lysagtig. Det er sådan en lysebrun sy. Det synes jeg bare ser ret godt. Så jeg går hele mit rum mørkt. Og trækker med kablin, for det eneste lys, jeg kommer, det er den her. Jeg ved ikke, om det vil se godt ud, hvis jeg også tænder min jampe, men... nu bruger jeg den her, som jeg med brun lys. Den kan også skifte med andre. Der er så der den her kontakt. Så kan man trykke på sådan en knap, og så skifter den, så er det normal lys. Og så er det et andet lys, og så er det brun. Så kan man også skrue op og ned for lyshastigheden. Og ja, den er på det kraftige, det kan, så... Ja, det... er rigtig smart. Men som I nok ved, så nærmer sommeren her også. For sommeren er helt rundt omkring om hjernen. Man kan se, at anden udenfor er blevet grønt. Og det, men desværre, så regner det stadig. Åh, hvor irriterende. Det er så irriterende. Når sommeren kommer jo, starter jo på tirsdag. Jubi! Så må vi også på, at vejr kommer med os, og solen kommer. Ja, så bliver det godt nok en lidt kedelig sommer. Men jeg skal starte begynde og på min sommerpynt. Jeg har gjort noget af det. Altså jeg begyndte at gøre sommerpynt. Men jeg skal også have sommertegning som de andre år. Nej, andre år. Andre måneder. Så ja, jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Jeg skulle beholde de samme billeder, som der er heroppe. Men jeg tænkte, det var noget med bolster, så jeg tænkte, det kunne godt være fint, hvis jeg skiste ud med sommerting. Så nu er det første tegning, jeg skal lave. Den her gang, det er sådan noget med små is. Der er to isværfer, en lille og en stor, så der er en ispind, så der er en easy bear, og så er der sådan en mix 6, tror jeg, ser rigtig god ud. Og det skal jeg så farve ikke i dagens video, og så kommer der op hende bagved mig. Ja, det kan jeg ikke helt sikkert, at det sted, hvor jeg sidder med sådan herop i sted. Og så på mandag, hvis det burde, så giver jeg en ny sommer et tegning. Og så på næste uge igen, så kommer en ny tegning, og næste uge igen kommer en ny tegning. Så ingen uge tegner en video. Jeg ved godt, at jeg kom lige til en gang med det her, så jeg bruger ikke helt færdig, inden det bruger sommer, men ja. Jeg vidste ikke helt, om jeg skulle dig. Nu jeg synes jeg even, at det kunne være meget hyggeligt at se på noget andet, end de der bonster der. Så den her skal vi farve ikke i dag, så det skal jeg også bare komme i gang med det. I stedet for at sidde her og sniksnakke.
Så får jeg færdig med min tegning, og det endelige resultat ser sådan her ud. Jeg synes, den er blevet meget fin. Og man bør hende i sulten af at se på den her. Og tanken er, at det her det er isbær, så med isbær har jeg tegnet i sommerfarver, altså for jeg er det åbenbart orange med sådan gul og sådan lyse på. Og så i bag i iset, så er der en bananis med chokolade krømme på og jordbær, som jeg tager på. Og jeg kan selvfølgelig være opsvaret med noget andet, hvis man forresten også er det. Så hernede, så der er en jordbær minsag, fordi sådan er jordbærfald, og så er der rødsura, og så er det den med koppen. Nå, yes. Og så er der to vanille normalt soft dice, tror jeg det hedder. Så, og så i midten her, det er en kæmpe ispind med chokolade, og så er der også noget, det er svært for jer at se, med sådan noget, der kommer ud over. Så den skal jeg hænge op heroppe. I stedet for nogle af dem deroppe. Jeg ved ikke lige for en der bur, men for en af de tre. Så jeg så en den op, så den kom op og hænge på væggen, som en af dine første sommertegninger. Jeg kan se den heroppe. Den er jette. Yes. Og jeg glæder mig til at få de andre op, så det gør mig til at være alle fire op og hænge derop. Så det kommer løbende i en tegne sommervideo op en gang om ugen. Så det skal nok blive spændende. Sommer nærmer sig, og jeg er pyntet op til sommer på tirsdag. Og jeg har stadig givet sommerpynt, som der jeg skal jævle. Jeg har jævlet jette. Som en af tingene, jeg skal jævle, det bruger jeg ikke over videoen, men jeg har sådan en ananas her. Jeg skal ravvirket, og så er jeg også, måske også en perlepæder, jeg skal jævle, så jeg kan hænge op. For jeg har ikke så meget sommerpynt i forvejen, så jeg skal jævle jet. Så jeg har jet. Og stadig vil jeg tænke, at jeg kunne jævle tegninger, fordi så gik det også lidt mere sommeragtigt. Men jeg glæder mig til, at vi kan det endelige resultat med at vise mit sommerpynt. Måske på det på onsdag, når den video kommer op. Men der er bare lidt, så skal I bare huske, at andre tegninger er cleaned op på det tidspunkt, men stadigvæk det er tæt på. Så ja, så vil jeg sige mange tak for at se med på videoen, som jeg ikke skal give den. Og så gå ned og abonnere, og så på klokken lige bagefter, så får I nemlig en lille besked, når I gør video op, fordi det er meget vigtigt, så går man igennem mine videoer, så kan man gå ind og se dem med det samme, for just det er nemlig rigtig smart. Så ja. Og så var på i Sydmøren, skorpæn og snakkepæn, og håber på, at I passer godt på hinanden, på en afstand og på mundbind og håndsprit. Så håber jeg på, at I har det godt, og I ikke tænker for meget på, hvordan det her corona og alt muligt andet. Yes. Og mange tak for taknemmelighed og støtte. Jeg er virkelig glad. Jeg er meget taknemmelig, og jeg håber på, at I stadigvæk vil finde med på min kanal, give mig fad. For jeg nyder jo video til jer, og det er det bedste, jeg ved. Og jeg har snart været YouTuber, tror jeg, til august eller anden sten, så det er nærmest 5 år siden jeg startede, så det er hver mange år siden jeg startede, så det er sindssygt at tænke på. Men ja, vi ses på fredag, det bliver måske en Minecraft eller Roblox video. Jeg tænker, jeg ved ikke, hvad det bliver, det er en af dine. Så ja, det håber jeg på, at vi finder med, og vi glæder jer til. Og så, ja, så ses vi på fredag som sagt. Og ja. Vi ses. Hej hej, elsker I de bedste, jeg nogensinde har. Og de bedste film, jeg nogensinde kunne have. Hej hej.
Hej hej.